teori af Diana Baumgarten, der omhandler de 4 opdragelsesstile. Den autoritære, den uinvolverede, den eftergivende og den autoritative. Her ser vi et klip på den første, autoritære. Hvordan gik det med den stil, du afleverede sidste uge? Det er 7. Jo. Jamen, så kan du passende gå op og skrive en ny stil, og så er der ikke aftensmad før, der er lavet 12-tal. Her er der et eksempel på en autoritær opdragelsesstil, hvor forældrene stiller rigtig mange krav og regler til barnet, uden varme og kærlighed i det. Mor, jeg fik 7 i dag. Går du ikke lige ud med skraldet, så? Her er et eksempel på den uinvolverede opdragelsesstil, hvor forældrene er uinteresserede i barnet og ikke stiller nogen krav, og sådan set lidt ligeglade. Hvad fik du så en karakter i dag? 7. Ej, hvor er du dygtig! Så skal du have din livret til aftensmad. Jamen, jeg er ikke hjemme, jeg tager i byen. Men det er jo torsdag. Og så. Nå ja. Her ser vi den eftergivende opdragelsesstil, hvor der ikke bliver stillet de store krav, men forældrene er rigtig støttende og lydhør, og barnet gør egentlig, hvad det vil. Hvordan gik det med den der stil, du afleverede sidste uge? Jeg fik 7. Nå, men det var da også fint nok. Hvad kan vi gøre bedre til næste gang? Jamen altså, jeg halvede lidt med indledningen, men altså. Ja, det kan være, du vil hjælpe mig med. Ja, det kan vi godt arbejde på. Tak, mor. Her i den autoritative opdragelsesstil er der vises interesse fra forældrenes side til barnet, og der er de passende krav og samtidig en gensidig respekt mellem barn og forældre. Fuck no! Hey! Ikke lige noget i den anden. Nej, helt ærligt, kan vi ikke? Take 1. Ja. Optagelse 1, take 2. Optagelse 1, take 3. Optagelse 1, take 4. Optagelse 1, take 5. Det er godt improvisere, sikkert. Ja. Studerer. Det var fredag. Kravl. Kravl. Jamen, jeg er så fedt. Altså med i videoen. Godt. Jeg skulle gå ud, Julie. Hvordan gik det med den her stil? Vi har 5 minutter til at pakke sammen. Hvordan gik det med den der stil, du har lavet sidste uge?